Jamen, jeg står her sammen med Frederik H.P., som en af direktørerne bag den nye kortfilm, som vi skal se om lidt. Egudium biograf, som hedder Hemmeligheden. Og Frederik, ja. Ganske kort, hvad handler jeres nye kortfilm om? Jamen, vores nye kortfilm handler om fem venner, der mister et medlem. Og hele filmen handler om det her med at være ung, med at være teenager, med kærester og med gamle fjender og altså en masse af de her teenage-intriger, der godt kan komme. Fordi teenageårene er jo en af de årgang, hvor man har størst udfordringer. Både med skolen og det sociale og familie, og derfor har vi valgt at sætte fokus på det her i den her nye film. Det lyder godt. Jeg glæder mig virkelig meget til det. Jeg glæder mig til det. Og kommer der mange i aften? Ja. Estimeret en 60-70 personer. 60-70? Det er jo en fyldt biograf, jo. Du glæder dig? Jeg glæder mig meget. Det gør jeg. Det er lidt sjovt. Ja. Jeg er faktisk meget overrasket over den film, fordi jeg havde ikke regnet med, at den ville være så god. Men så når man tænker over det igen, jeg er jo med i den. Den var virkelig god. Mega lækker film. Okay, vi tager den om. Jeg synes, at det var en rigtig god kortfilm. Det var super godt. Og det var virkelig fantastisk, og man kunne bare se, hvordan Frederik og Philip har bare lagt masser af timer og masser af engagement i den film. Og jeg glæder mig allerede til de mange næste film, der kommer. Og alle de andre film, der kommer. Ja, det bliver så fedt. Jeg glæder mig. Film var vanvittigt god. Virkelig fede vinkler. Fedt manuskript. Lyden. Wow, jeg var bare godt positivt overrasket. Han går jo nu, altså. Det var det lige. Jeg gik ind til den med forventninger om, at jeg fik en god film. Men på trods af det, så blev den bedre, end jeg regnede med. Det var rigtig, rigtig godt. Det var super godt lige den. Det var en virkelig god film. Nice work, Frederik og Philip. Jeg er mega starstruck. Det er ret godt gået, at de nåede så langt med det udgangspunkt. Jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad der kommer mere fra dem. Det var virkelig godt, at man fik... det kom rundt om det hele, synes jeg. Jeg fik faktisk også det der chok, man nogle gange får i film. Og man lige et øjeblik lige, uff. Få til overraske. Unge, de vil jo gerne have sex og humor og sådan noget nu til dags. Men den her, den var faktisk... Den fangede mig ret godt. Det forløb rigtig godt at få lov til at vise sin første film i en biograf med så mange seere. Det var jo en stor fornøjelse. Jeg er jo med i den, så jeg kan ikke gøre for, at jeg er den bedste.